Hej, jeg vil i det her bevis gerne bevise den her formel, som udtrykker volumen af et omdrejningslegeme, der er roteret omkring x-aksen. Og til at starte med skal vi lige hurtigt have noget på plads omkring, at hvis vi har en funktion f, som ikke er negativ, og så en kontinuær funktion, som er defineret i et lukket interval a til b. Så har vi en punktmængde m, som står her, og det her det egentlig bare betyder, det er en eller anden punktmængde, hvor dens x-koordinat ligger mellem a og b, og dens y-koordinat ligger mellem 0 og så funktionsværdi. Og det så helt går ud på, det er ligesom at bevise, at det her rumfang via x, det omdrejningslegeme, det fremkommer, når man roterer den her punktmængde m 360 grader omkring x-aksen, og det volumen, det er så givet ved den her formel her. Så det vil jeg prøve at vise. Og til at starte med, så har jeg lige lavet en lille snydtegning her, så jeg er en lille smule i gang, hvor jeg har tegnet en anden vilkårlig funktion f, som er stigende. Det var den, vi snakkede om før. Og så har vi, så først, så vil vi gerne definere en anden volumenfunktion, hvor vi siger, at som har udgangspunkt i a. Det vil sige, hvis vi for eksempel, hvis vi nu kalder den via x, den volumenfunktion, så vil det for eksempel være volumen, der er, se om jeg kan få det tegnet ordentligt her, der. Det vil være det volumen, der er mellem a og x her, og så selvfølgelig roteret 360 grader omkring x-aksen. Det vil så være det. Hvis vi så for eksempel sagde via b, så vil det være volumen fra a til b roteret om x-aksen. Yes. Og det var egentlig bare den volumenfunktion, vi skulle have defineret. Og så det næste, jeg er gang til, det er for nemlig lige fordi, ud fra det, der kan vi nemlig opskrive lidt. Vi siger simpelthen, at hvis vi tager den her via x, det her volumen, altså selve omdrejningslegemet, det definerede vi jo til før, at det lå mellem a og b på den her tegn, det vil sige a og b her, roteret rundt om x-aksen. Det er jo det samme som via b, fordi vi definerede volumenfunktionen til at være fra a, med udgangspunkt i a, og så ud til b, og det er jo mellem a og b, så derfor må de selvfølgelig være lige hinanden. Så hvis vi tager via, det er så via b, og via b, den er lige via b minus via a, og det er den naturligvis, fordi via a er 0, fordi volumen fra 0 til 0, eller fra a til a, det er selvfølgelig 0, der er ikke noget volumen, det er ingenting. Og det, via b minus via a, det må jo så være lige vores bestemte integrale fra a til b af v mærke x. Og hvorfor det så lige er det, det er jo meget simpelt. Det er jo, hvis nu det er simpelthen bare definitionen på det bestemte integrale. Hvis vi prøver at regne det ud, så skal vi jo have stamfunktionen af v mærke x, og den er jo v af x, vores volumenfunktion, og den så skal man så tage grænserne, og det er selvfølgelig bare til den her, og det er selvfølgelig bare v b, og så skal man trække v af a fra, og det var jo faktisk også det, vi har stået lige her. Så det er naturligvis bare lige det, fordi det er definitionen på det bestemte integral, så det sletter vi. Skal vi ikke bruge. Yes, så er der styr på den. Ud fra det her, så kan vi så se, at den her, vi har her, forskellen på den og den her op, det er, at vi har ganget noget pi på her, og noget f af x i anden. Men hele formålet med det her bevis, det er så at bevise, at vores sætning, den er opfyldt, hvis nu, at v mærke x, det er lige pi gange med f af x i anden. Og grunden til, at den er det er jo fordi, hvis vi nu substituerer det her pi gange f af x i anden ind på v mærke x's plads her, så kommer der til at stå det, vi har heroppe, fordi pi kan vi sådan set bare trække ud foran, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Så hvis vi mærke x er lige pi gange f af x i anden, så har vi faktisk bevist den her sætning, så det er hele formålet med det her bevis. Det næste, jeg så gerne lige vil kigge på, det er, at jeg vil gerne lige kigge på differenskoefficienten for volumenfunktionen v. Og det ved jeg ikke lige, hvordan jeg gør nemmest. Ja, jeg skulle lige finde ud af, hvordan man havde de her grænseværdier i WordMap, det havde jeg glemt, men det skulle du være styr på nu. Men det vi kom fra, det var bare, at vi skulle finde ud af, vores volumenfunktion differentieret her, den skal så være lige det her pi f af x i anden. Og måden vi gør det på, eller i hvert fald også kan sige det på, det er, at grænseværdien for vores differenskoefficient,
Den kan jeg lige opskrive her. Vores differentialkoefficient for VAX, den er jo bare funktionstilvæksten heroppe. Plus delta x minus VAX divideret med delta x. Og fordi vores grænseværdi for delta x går under mod 0 er vores differentialkoefficient, det siger vi jo normalvis, sådan er definitionen, fordi at vores volumenfunktion den er differentiabel og kontinuer, så er den lige v mærke x. Men det vi så gerne vil finde ud af her, det er så, nu vil vi jo faktisk gerne have det til at være lige det her. Så det er målet, at få lavet det udtryk. Og måden vi gør det på, det er, at jeg skal først lave en rimelig stor tegning. Så jeg pauser lige videoen hurtigt og begynder at lave på tegningen, så det ikke tager alt for lang tid. Så ses om lidt. Yep. Så er jeg tilbage igen og har lavet min tegning. Det vil spare lidt tid. Så jeg har egentlig bare lavet igen en funktion f(x). Og så har jeg lavet, ligesom før har jeg lavet a og b. Her. Og så har jeg lavet x, og selvfølgelig funktionsværdien til x, den er fx, og så har jeg lavet x plus delta x, hvor funktionsværdien selvfølgelig er f af x plus delta x. Og det jeg egentlig gerne vil gøre, det er, at jeg vil gerne lave nogle forskellige figurer nu, og så se om jeg kan se nogle ligheder mellem dem, eller nogle forskelle imellem dem i deres volumener. Så den første, jeg gerne vil kigge på, det er, hvis nu jeg tager... det skal lige siges, at jeg tager ikke det her i 3D, fordi så kommer det til at gå helt galt, så jeg vælger bare at tegne det i 2D, og så forklare, hvordan det vil se ud i 3D, sådan forklare mig frem til det. Så hvis nu vi tager det her stykke her, der går op her, og så ned til x og x plus delta x, så får vi så en eller anden, og så roterer den 360 grader med x-aksen. Så den prøver jeg lige at tegne herude. Hvis vi roterer den 360 grader om x-aksen, så den med hjælp af den volumenfunktion, som vi definerede tidligere, så kan vi opskrive et udtryk for volumenet af den. Og fordi at hvis vi nu tog, jeg vil faktisk bare hellere skrive det herinde, det tror jeg er nemmere, så vi prøver at skrive det herinde. Så siger vi, at vi er x plus delta x, det er jo vores volumen fra a og hen til x plus delta x. Hvis vi tager hele det område her, og så roterer det 360 grader om x-aksen. Og hvis nu vi så siger minus v af x, så har vi jo faktisk volumen lige præcis den her figur her, fordi det er jo volumen fra a til x her, det stykke her, roteret 360 grader om x-aksen. Så hvis vi tager hele det stykke, og så trækker det stykke fra, så får vi det stykke tilbage. Så det er det her stykke. Og så det næste stykke, eller volumenrumfang, jeg gerne vil kigge på, det er, hvis nu vi lige cutter her. Der. Og så tager ned her, så vi har en lille en her. Og det ligner umiddelbart bare en lille firkant her. Men hvis vi lige roterer den 360 grader om x-aksen, så bliver det jo en cylinder. Og hvad er volumen så af den cylinder? Det er så det næste, vi lige skal tænke over. Og det er jo egentlig bare, vi kan se hernede, at fra x til x plus delta x, der må nødvendigvis bare være afstanden delta x her. Yes. Og den afstand delta x, den svarer jo faktisk til højden af den cylinder, der bliver, når man laver omdrejningslag med. Så det kan jeg skrive hernede, delta x. Ja. Og måden vi regner volumen, der er en cylinder, det er, så skal vi jo så have vores højde, og så skal det ganges med radius i anden. Og hvad er radius, så er den her cylinder her? Jamen, den er jo bare afstanden f af x, fordi at afstanden her, ned fra x og op til f af x her, det er jo funktionsværdien her, det er jo, som vi har herude. Så det er jo bare radius af vores omdrejningslag, når vi roterer det. Så, og det her stykke, det kan vi sige, det er i hvert fald mindre, fordi vi jo cutter et lille stykke af heroppe, så må det jo i hvert fald være mindre end det stykke, der er her. Så for det giver lidt mere mening, så skriver jeg det lige herinde. Ja. Det stykke, det var vores radius, som vi blev enige om, det var f af x i anden, gange med pi. Og det skal så ganges med vores højde, og det blev vi enige om, det var delta x. Så har vi en volumen af den. Så er der en sidste figur, jeg gerne vil kigge på.
som er større. Det afslører jeg allerede nu. Den er større end den midterste her. Kan vi lige lave her. Og det er, hvis vi nu lige laver en streg her, og så går den her, så tager hele den her firkant, og det må jo igen, når vi drejer den 360 grader om x-aksen, så må det jo igen blive en cylinder. Så det er samme fremgangsmetode. Lad os kigge på, hvad er dens radius. Den må jo være f af x plus delta x her, som er herude, dens funktionsværdi her selvfølgelig. Og højden, den må jo igen bare være delta x, og det skal vi selvfølgelig bare gange med pi, og så får vi så volumenet af den cylinder. Så det skriver jeg lige her. Det er f af x, vores radius, f af x plus delta x, i anden, gang pi, og gang delta x, der. Og så behøver jeg faktisk ikke bruge den her tegning mere, så er jeg færdig med den. Enten selvfølgelig intuitivt skal jeg selvfølgelig sige, at den her den er jo større end den her, fordi vi igen lige har en lille trekant mere her med, som vi roterer rundt om, så den er selvfølgelig større. Men det her udtryk her, det vil vi gerne skrive lidt om på, og det første jeg gerne vil gøre, det er, at jeg kopierer det lige lidt nemmere. Der vil jeg gerne prøve at dividere det hele igennem med delta x. Fordi hvis jeg dividerer den her igennem med delta x, så forsvinder den. Hvis jeg dividerer den her igennem med delta x, ja, så bliver den bare divideret med delta x. Så det prøver vi lige at skrive. Sådan. Og hvis jeg dividerer den her igennem med delta x, ja, så forsvinder den bare. Og da det alt sammen er positive fortegn, vi arbejder med her, så behøver vi ikke at vende uligestegnet om, fordi hvis nu det var negativt, så skulle jeg vende den om, men det er ikke tilfældet her, så det slipper vi heldigvis for. Ja, og nu er vi faktisk lige ved at være der, fordi at det jeg gerne vil kigge på nu vil jeg gerne kigge på grænseværdien for delta x gående mod 0 for alle de tre her, jeg har i den her ulighed her. Hvis vi starter med den her over, der sker jo ingenting. Der er ikke noget delta x, så hvis delta x går mod 0, det er vi ligeglade med. Her, den kan vi selvfølgelig, det var jo også det vi opskrev tidligere heroppe, at når delta x går mod 0, grænseværdien for delta x går mod 0 er vores differentialkoefficient af volumenfunktionen her, den er jo selvfølgelig vores volumenfunktion, eller differentieret. Ja, vores volumenfunktion differentieret. Og hvis vi kigger på det højre udtryk her, så hvis delta x den går mod 0, jamen så bliver den her jo 0, så står der jo f af x gange pi, og det er jo også det, der står herover. Og hvis vi har en ulighed, hvor vi er i midten her, og så de begge ud til venstre og højre her, hvis de begge to for delta x går mod 0, grænseværdien for delta x går mod 0, går mod f af x i anden gang pi, jamen så må det jo betyde, at grænseværdien, det kopierer bare det her, at grænseværdien for vores differentialkoefficient her, for delta x går mod 0, vores grænseværdi her, der bliver den jo så lige vores udtryk her. Fordi det må den jo nødt til ifølge den her ulighed her. Hvis den her den går mod hvis grænseværdien den går mod den her for det samme, altså hvis de går mod det samme og den ligger ind imellem, jamen så til sidst så er den jo faktisk lige den. Så er den lige de to. Så det var egentlig bare det vi skulle bruge, fordi det var rigtig godt, fordi vi ved jo stadigvæk fra tidligere, som jeg sagde, at den er at grænseværdien for vores differentialkoefficient er lige differentialkoefficienten her for volumenfunktionen. Så vi er egentlig færdige nu. Det er sådan lidt svært at uddybe mere, synes jeg nu, fordi at det vi startede med gerne vil finde ud af, det var jo nemlig, hvis vi kunne vise, at vores volumenfunktion differentieret her, det var lige pi gange f af x i anden, jamen så kunne vi jo bare substituere det ind på det her udtryk her, som vi havde fra starten. Og hvis vi gør det her til sidst, jamen så får vi jo så fint bare, at den er lige pi gange f af x, ja. Og det her pi her, det kan vi jo bare flytte ud foran integrationstegn. Det er en regneregel, vi har. Det betyder ingenting. Så kommer det til at stå det her. Og det var jo et formål. Det er faktisk beviset nu. Nu har vi bevist, at volumen for et omdrejningslegeme, der er roteret omkring grænsen af a til b, er givet ved at gange med pi, og så tage funktionen og opløfte den igen. Så nu er det bevist.